En af tidens helt store forfattere er H.C. Andersen, den satans fynboer. Jamen, jeg er altså ikke helt tabt bag en vogn. Jeg er alfahannen her i huset, fordi jeg er helt alene, og jeg har tegnet på min arm. Det er ikke tatoveringer. Det kan godt ligne en tatovering, men det er faktisk bare, fordi jeg har tegnet på min arm. Fy for satan da! Kæft, der blæser, så regner der også ovenkøbet. Fy for satan! Den går, klokken slår, men den går ingen vejen. Din dumme satan. Ja, mere mærk. Jamen, så er det, når I kender jo, når man er ved at løbe tør, så skal man lige have noget at tanke op med, I ved. Det er jo det her, jeg snakker om. Tuborg, grøn energi, din satan. Lille, så bliver lidt ældre, så bliver lidt ældre, så bliver lidt ældre, så bliver lidt ældre, og så bliver endnu ældre, så bliver endnu ældre, som jeg er i dag. Jeg er sådan set til at lave lektier, når jeg skal læse den her bog her, men jeg kan ikke få mig selv til at gå i gang. Så jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Pas godt på jer derude. Hold øje med jer. Ej, stop nu, jeg keder mig helt vildt. Fy for satan.